the no Zebra. No Zebra er taget til Berlin som kickoff på 2018. Vi så Berlin som et oplagt valg til at komme ned til en innovativ tech-by og arbejde med teknologi, arbejde med e-handel. Vi har haft et rigtig godt 17, og vi synes, at den skulle have en ekstra skrue i år. Og det er også vigtigt for os, at vi kommer til at arbejde mere med vores processer, så vi kan være endnu dygtigere til det, vi gør, og bedre til at arbejde sammen. Vi har en stærk tradition i virksomheden for at lave de her kick-offs, når vi går ind i et nyt år. Vi har fået en del nye medarbejdere og kolleger ombord, på grund af, at vi har vækstet. Så har vi jo arbejdet meget systematisk med det i virkeligheden, og sat os ned i vores respektive grupper og kunne evaluere, hvordan vi gør i dag, og se på, hvordan kan vi gøre det bedre i fremtiden. Vi arbejder meget med vores kunder, vi arbejder meget med vores interne processer, og så arbejder vi med, hvad er det for nogle områder inden for e-handel, som NoZebra skal dygtiggøre sig inden for. Den er jo det at være stille og roligt. Der er ingen tømmermænd, der har stort set ikke været nogen øl eller fadøl involveret. Heller ikke nogen på literstørrelser. Vi er ude og smage på byen, og der bliver selvfølgelig også festet lidt. Men det er jo også en del af det at lære sine kollegaer bedre at kende og have det sjovt sammen.